handling i billeder, temabilleder og nærbilleder. Det er lørdag formiddag i Budolfi Kirke i Aalborg. Pointen den er, få prøvet det der med brandbilen, ikke? Hvad er forskellen på hvidvinkel og tema? Det skal I have en fornemmelse af. Det gode fotografi er i fokus, ikke mindst for Susie Munk. Hvad tænker du om den her blip? Ja, fordi jeg synes, det er sjovt at tage billeder, så jeg vil gerne blive bedre til. Til daglig er hun sognemedhjælper, men hun er også bidt af en gal fotograf. Hvad hedder det, som freelance i nogle år, der har jeg taget en del billeder af, hvad hedder det, lastbil. Så sammen med 12 andre kursister står den i dag på blinde, fokus og andet godt fra fotografens værktøjskasse. Hvor lang tid tager sådan en? 80% af tiden på det blinde prioriterede program, det der hedder REG der, det står ikke for auto, det står for aperture. Her står det for shot. Det er rigtig svært at fotografere i kirkerummet normalt, fordi der er en masse udfordringer. Det er mørkt, og nogle gange går det lidt stærkt, og der er mange mennesker. Så det er forbløffende, hvor få værktøjer, der egentlig skal til, før man er bedre til at lave gode billeder. Så for kursisterne bliver det ikke ved snakken. Teorien skal afprøves i praksis. Jeg skal op og træne nogle forskellige ting med fokus og lysmåling og kontinuerligt eksponering. Men det kan være svært at få teknikken til at markere ret. Jeg kan ikke huske, hvordan man skifter fra one-shot og så over til det, der hedder AI-servo. Især for Susie Munk. Hun har først fået sit kamera i går. I starten der var jeg en lille smule stresset over, at jeg ville godt lige have haft det i hånden, faktisk, inden jeg sådan skulle til at rende rundt og tage billeder og sådan noget, fordi det var sådan lidt stressende. Hvad den objektiv gør? Hvad hedder det? Det drejer sig om at sætte den der så lavt som muligt for, ikke også? Som man kan. Blænden så lavt som muligt, ikke? Altså det vil jeg normalt anbefale. Det kommer an på, hvad du vil. Vil du have en stor dybdeskarphed eller en lille? Men nu er der ikke ret meget lys. Nej, det er herinde. Det. Dertil kommer, at hendes billeder ved dagens slutning skal præsenteres for kursuslederen. Professionel fotograf med mange års erfaring. Der er så lille hul, når jeg bruger store blændtal, at det tager længere tid. Jeg ved godt, dele af dagen er temmelig frustrerende for dem, fordi der er sådan nogle mure, vi skal over, men lige så snart de kommer på den anden side, så kommer aha-oplevelserne. Spørgsmålet er så, om Susie har fået både aha-oplevelser og gode billeder i kassen. Det er sjovt at tage de her nærbilleder her. Dagen nærmer sig sin slutning. Susies billeder skal vurderes. Ja. Det er jo præcis det drejer sig om. Ja. Det spiller. Ja. Det gør det. Godt gået. Underviseren er tilfreds. Det samme er Susie. Jeg synes bestemt, det har været rigtig, rigtig godt. Jeg synes, han er en meget dygtig underviser, Kasper. Kurset er slut. 9 timers aha-oplevelser er i kassen.